George Michael. Klokken er 16 minutter over 7. Der skal trædes til i pedalerne, når Tour de Sjælland bliver skudt i gang her til morgen. Rytterne skal igen i år tilbagelægge 650 km på de sjællandske veje til fordel for sygdommen cystisk fibrose. Cystisk fibrose er en genfejl, der gør kroppens væsker så seje, at man gradvist får dårligere og dårligere lunger. Omkring 500 danskere lever i dag med den alvorlige arvelige sygdom. Og en af dem, der allerede er i fuld gang med løbet, er medlem af styregruppen Jesper Petersen fra Jøderup. For selvom der er 3 kvarter til de første løbere og ryttere bliver sendt afsted, Jesper Petersen, så er I jo stort set alle sammen samlet i Jøderup lige nu. Du står på parkeringspladsen. Er alle kommet frem nu? Ja, der er stort set samling her nu. Folk er i gang med at skifte tøj og gøre deres cykler klar og aflevere deres bagage til vores hjælpevogn. Men der er gang i den her. Man plejer at tale om, at det er sådan, det sitrer lidt i luften. Man kan sådan mærke spændingen. Er det også tilfældet ved sådan noget løb her? Ja, det kan man i hvert fald. Altså, folk er meget sat op på, at de skal køre langt 650 km. Det er langt. Der er nogen, der ikke har prøvet at køre så langt før. Så jo, der er spænding på, og det er der. Det er jo et specielt løb. Hvad forventer du der af det? Jamen, jeg forventer jo, at alle rytterne de får en rigtig god tur. At det bliver sådan et hyggeligt løb, og at man så samtidig også bliver udfordret fysisk, ikke? Fordi der er nogen bakker, og der er nogen, som ikke har prøvet at køre så langsomt, så det skal nok blive rigtig godt, det skal det. Men samtidig kører man jo med den viden i baghovedet, at man støtter en sag, og man gør det for at støtte op om en forening. Hvad giver det dig og de øvrige deltagere at vide det samtidig? Jamen, det giver jo, at vi ved, at vi gør nogle børn glade. Vi giver dem samler ind og giver dem nogle gode, så de kan få nogle gode oplevelser. Det sammenhold, vi har, det giver også meget jo. Ja, du kalder ligefrem en form for terapi. Ja, altså det personligt for mig jo er det. Jeg var med til at starte der til fordel for cystisk fibrose, fordi jeg selv har mistet et barn til sygdommen. Så for mig er det sådan en form for terapi at bearbejde, at den sorg, det nu er at miste et barn. Så samtidig også, at jeg gør noget for at støtte op om foreningen, som er en lille forening og har brug for økonomisk opbakning. Ja, fordi det kan vel være lidt svært at råbe op, når man er en del af en mindre forening. Altså nu indledte vi jo med at sige, at det er omkring 500 danskere, der lever med den her alvorlige arvelige sygdom i øjeblikket. Ja, det er det jo ikke. Så der hedder Børnecancerfonden, det er en stor organisation, og de modtager mange penge blandt fra Team Rynkeby og noget. Det her er en lille forening, som ikke rigtig modtager så mange midler, så de penge, vi samler ind, de gør en stor forskel for børnene, så de kan få nogle oplevelser i form af en weekendtur til Legoland eller et sommerhusophold eller et eller andet. Og det er altså det, I både gør opmærksom på og så samtidig samler ind til. Du var jo ikke med sidste år. Der var noget dårligt knæ. Nu tør du godt den her gang. Ja, det gør jeg. Altså, sidste år døde jeg med dårligt knæ. Jeg kunne ikke rigtig komme ud af smerten der. Så jeg valgte at køre med i sådan en følgevogn. Og det var også spændende nok, det var det. Men man mangler bare ligesom det der sammenhold, der er på holdet, når man cykler. Ja, det er ikke det samme. Jeg glæder mig rigtig meget i år. Nej, det er det ikke. Der var 75 deltagere i år. I år er der 58, altså færre. Hvad er forklaringen på det? Jamen altså, vi har snakket om det, og det kan være, at der er nogen, der ikke rigtig har kunnet få fri til det her så tidligt på sommeren og har planlagt noget sommerferie derudover. Og så er der også mange andre cykelløbere i området, ikke? Der er flere forskellige meninger om det. Men altså, vi skal nok få et rigtig, rigtig godt løb, uanset hvad. 650 kilometer venter forude Jesper Petersen og alle øvrige, der er på parkeringspladsen. Rigtig god tur. Jamen tak for det, og rigtig god dag til jer. Og det er altså 6. år, at cykelløbet løber af stablen, og sidste år slog de rekord, da de fik samlet en check-in på 130.000 kroner.